Hej, hej. Som lektie til i morgen skal jeg lige forsøge at løse den her opgave, som handler om forsøget, hvor vi blandede salicylsyre og eddikesyre anhydrid og forsøgte at fremstille acetyl salicylsyre. Vi skal prøve at kigge på udbyttet. I et forsøg har man blandet 205 mg salicylsyre og 300 mg eddikesyre anhydrid, så det ligner nogenlunde de mængder, som I brugte i forsøget. Og så skal vi regne ud, hvad for en af de her to reaktanter er den begrænsende, altså den, der begrænser, hvor meget produkt vi kan få ud af det. Der bliver man simpelthen nødt til at regne stofmængden ud for hver reaktanterne. Og herude der har vi jo massen, som vi har fået oplyst. Så er der molarmassen, så den må man jo beregne ud fra molekylformlen, eller finde på en anden vis. Den er som regel gram per mol. Så der kan det være givet at regne massen om, så den også er i gram. Og så skal vi bruge massen og molarmassen til at regne stofmængden ud. Og det må du så lede efter en formel til, hvordan man gør det. Og det bliver så i mol. Og det tilsvarende gør man herover for eddikesyre anhydrid. Så den af de to reaktanter, der giver den laveste stofmængde, altså den vi har mindst af i antal, jamen den bliver også afgørende for, hvor stort et antal, altså hvor stor stofmængde af produktet, kan vi få ud af det. Og da de alle sammen reagerer i forholdet 1 til 1, så bliver det den reaktant med den laveste stofmængde, det bliver den samme stofmængde, som vi får dannet af produktet. Og så vil der også være en af reaktanterne, som så er i overskud, altså noget reaktant, som vi ikke får brug for. Ud fra stofmængden af acetyl salicylsyre, så finder vi molarmassen, for eksempel via det periodiske system, og så kan man regne massen ud af acetylsyre. Det er simpelthen det praktiske udbytte. Vi får også videre, det er det teoretiske udbytte, altså det vi maksimalt kan få ud af den her reaktion. Hvis alting går perfekt, går som det skal, så får vi den masse ud af det. Teoretisk udbytte. Vi har også fået oplyst et praktisk udbytte, altså hvor meget kom der i realiteten ud af sådan et forsøg. Og så skal vi udregne udbytteprocenten og kommentere på, er det som forventet, eller er det meget stort, eller er det meget småt? Så det er kommentaren der. Så der var lidt hints til at komme igennem med opgaven her. Ciao.